Goddag og velkommen til det nye omgang af film, vi skal anmelde. Det er Mugge og mig-festen. Den handler nu om, hvor Mugge er sådan en dreng, der er en smule heldig hver gang i hvert fald. Så handler det om, at han siger godmorgen til sine forældre, i hvert fald ude i køkkenet, og senere med, at han får pandekager til morgenmad. Så handler det om det, hvor han begynder at bøvse sine pandekager, og så senere med, at han snakker med sin far om, de har tænkt at holde sig en majfest i hvert fald. Så handler det om, at de der naboer der, eller både manden og konen, det kommer hjem fra en eller anden ferie med deres børn, der her, hvor de har sådan nogle fem børn, der her femlinger, der her Allan. Og så er deres voksne datter i hvert fald. Så handler det om det, hvor Mugge begynder at se hende der datteren i hvert fald. Så ender med, at Mugge, han begynder at planlægge majfesten. Så handler det om, at Mugges far, Torbjørn, han begynder at putte skidt ned på en havgryn. Og så ender det med det, hvor bare hende der Kirsten begynder at blive lidt tæt over Torbjørn, så ender med, at hun forlærer ham. Så det handler om, hvor Torbjørn han finder en ansøgning inde i supermarkedet. Ja, så handler det om, at Mugge kører på sådan et løbehjul, hvor Sofie har sådan nogle veninder, hvor hun siger til Mugge, at hun ikke vil lege mere, og så ja, så aner der med at de der femlinger alderen, at de leger med bazooka, og så var der sådan der en, der siger mit fuglebad, au! Hvor de så kører på skateboard. Hvor Sofie og Mugge, hvor de ser at alle, når de kører på skateboard op på kirketårnet. Ja, så handler det om det, hvor Mugge han begynder at komme til det der møde, og så vil han planlægge over vejfesten. Så handler det om, at kan der ikke være tale om, at sige ham, at dommeren majfesten er aflyst. Så handler det om, at Mugge, han bliver lidt ked af det, fordi der kommer ikke nogen majfest. Og så handler det om, at han ser ham der og bodybuilderen med Kirsten i hvert fald. Så siger Mugge, elsker du ikke far mere? Pierre er min nye mand nu. Så handler det om det, hvor Torbjørn, han begynder at finde en sådan en til at lege det der værelse i hvert fald. Så handler det om, hvor han prøver at finde Kirsten tilbage igen for alt det der. Ja, altså, aner det med, at der kommer sådan en ny dame, som her Elisabeth, hvor hun vil giftes med Torbjørn, hvor Mugge så bliver sur på Elisabeth på Elisabeth, fordi hun laver morgenmad til hans far, og det ja. Så en med, hvor Torbjørn siger, hun har forladt mig, hvor han så sutter tommelfinger og lægger sig ned i sandkassen senere. Hvor Elisabeth så vil giftes med Torbjørn, hvor Mugge så finder og Kirsten, elsker du slet ikke far mere? Ja, bare grund af Mugge og Majfest fungerer så godt, det er, hvor vores yndlingsskuespiller, der har lagt stemme til hvem for eksempel. Ham, der lægger stemme til Mugge, Jens Jakob Thyresen, og Allan, det er Michael Wolff, og
og Torbjørn der, Anders Morgenthaler. Og det synes vi også godt, der hvor den skulle have 6 stjerner, der hvor de begynder at lave slagsmål, eller nogen der bliver sur eller irriteret. Det synes jeg også godt, den skulle have 6 stjerner på. Ja, det sjoveste med alderne, det er, hvor de tager sådan noget rødt juice og drikker det, det var faktisk rigtig sjovt med alderne, det kommer til at være 6 stjerner af fra alderne. Og anmeldelsen er lavet af Morten Hansen. Og Steffen Carlsen. Og vi snakker tilbage igen med en ny anmeldelse.